I Progodan hjælper vi både fødevarevirksomheder med at udvikle nyt og med at optimere recepter på eksisterende produkter. Vi har i årenes løb haft mange forskellige cases mellem hænderne, og vi har både hjulpet vores kunder med de overordnede sammenhænge og helt ned i detaljerne i de forskellige recepter. Alle projekter er forskellige, men når vi ser på tværs af cases, så er der 4 grupperinger, som går igen. Det drejer sig om de praktiske optimeringer. Det kan være, at der er praktiske udfordringer i produktionen. For eksempel, at bagværket ikke hæver godt nok, at saucen er for lind til bakkemaskinen, eller at isen ikke har den rette konsistens og mundfornemmelse. Det kan også være, at der er for mange manuelle processer, som en ny recept kan afhjælpe. Den anden kategori er optimering i forhold til markedet. Nye produkter lanceres altid med et forventet salg, men nogle gange går det ikke, som man havde regnet med. Og derfor skal der justeres på recepter. Det kan både være i forhold til sensoriske forhold, eller for at få en bedre ernæringsprofil. Tredje kategori er optimering på pris. Der kan det være nærliggende at se på kostprisen, på de enkelte ingredienser, og om recepten kan rettes lidt til. Så en ingrediens måske erstatter flere andre. Men det kan også være at tage det store blik på de samlede udgifter, som recepten giver i forhold til produktion, lager og forsyning. Den sidste kategori er de tilfælde, hvor en ny lovgivning dikterer bestemte ingredienser eller processer ikke længere må anvendes til et bestemt produkt. Alle 4 kategorier møder vi hos forskellige kunder i forskellige brancher. I folderen går vi mere i dybden med alle de 4 kategorier og giver eksempler fra kunder, vi har hjulpet. Du kan hente folderen via knappen i bunden af siden. Ønsker I råd og vejledning til netop jeres projekt, er I også altid velkommen til at kontakte mine kolleger eller mig. Så finder vi en løsning sammen.